Pappa, vi var väldigt hög. Pappa! Jag ska gå över och hämta den. Pappa, gå över och hämta den. Nej, mamma. Den när man kör runt i hamn. Bland båtar. Ja, pappa. Nu passer du lige på, ikke? Okay, det er dig, der står og filmer. Så det lykkeligt ud. Det er sgu svært ved efterhånden. Jeg ved ikke, om jeg bliver for gammel her. Ja. Er der købt bønner? Bønner. Når de bliver halvfulde, bliver de kærlige. Det er sgu da dejligt. Sådan, Kjeld. Så skal det ikke spille, skæg. Kan det komme hen og blive sort? Åh, nej. Det er jo det, ikke? Hør altså, ja. Jeg er ikke tænkt for mig at lægge sort op til mig. Så kan jeg jo til købmanden, hvis jeg laver skæve. Ja. Det er rørt. Det gør meget for. Det er rørt. Det var sødt, Niels. Ja. Ramte den? Ja. Jo, den rørte den næste her. Nå, nu er der skidt. Ja, det er det. Er du sikker på, at den ramte? Ja, helt ude. Så er du færdig, ven. Hvad står det så? Så kan du bare se, nu laver jeg 12 i næste sted. Ja, det skulle sgu ikke under. Den kommer væk. Ikke sådan, så er det sikret, du. Der er nok, ikke? Jeg skal nok på den. Nej, jeg skal nok på den.
Når nu laver det sort, så kan vi tage. Men jeg vil gerne have, at du sletter, Victor. Det vil ikke være 8 bagud, når du kommer tilbage. Hey. 8 dejlige. 8 er de vældige. Jeg kan 8 spille lidt bagefter i stedet for mig. 2, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Der sidder en god røv. Ja, på Claus, du mener? Nej, jeg tror så godt det der. Jørgen. Okay, nu må man ikke engang sige noget mere. Den er billig, Niels. Den er billig, Niels. Her var blevet lidt sort. Vi føler. Her var blevet lidt sort. Jeg skal tage det. Nej, det vil jeg ikke. Hvad vil du ikke? Jeg vil ikke være tavs. Ja, det kommer da an på, hvis du laver skæve efter tavsøger, mand. Ja, det er rigtigt. Så må du bare lade være at lave skæve. Er det ikke rigtig kendt? Jo. Jeg giver dig så ret. Au. Nej, det var en tænker, du. Det var en tænker. Ja. Han kan godt jo, når det er. Det kan da godt gå. Jeg har fundet sur. Kan ikke få en sort på Nu den? skal der ramme fuld på. Ja, det kan du jo også risikere nu. Jeg kan ikke få en sort. Du kan få en tavlfører til. Jeg kan få en tavlfører. Jeg så ikke, det blev skønt næsten en gang nu. Så fejl hvad er ikke. Hvorfor var Ole? Ja, det var det. Og så godt til kommunen. Og så godt til kommunen bagefter. Den svigtede. Nej, kæft for Og så går jeg til kommunen, og så kommer der nogle af det der sagsbehandlere, og så er de nede at se. Og derfor Ole han søgte først, da han løb. Jeg vil gerne have mødt Kringle. Ja, så kommer han ikke i dag. Niels, jeg synes ikke, du har betalt den sidste omgang, vel? Nej, det har jeg sgu ikke. Nej, det er slet ikke godt herfra. Jeg troede, du stod solidarisk med det. Han troede, det var solidaris. Han troede, det var solidaris. Ja, ja. Solidaris. Så den kommer, Victor. Det er en skidt, tror jeg på. Ikke du selv skal betale det, er så ligesom om der er til 2 lejre. Den du har tabt. Det er om, at det er Ja, det siger vi. Der er så afgøret, der er syg. Den er ikke sjov, den der. Jeg var på væk ud af grunden til det, så jeg skulle lige 500 må det være. Nå ja. Det er 500. Det er jo ikke til at få. Kommer til at fjerne lidt, den skal du ikke blive fin, ja. Det er at tage ryggen på. Du er klar, du er kommet på filmvideo, så hvis du laver skæve, så når du. Så får blege på den, så får du en af kølle. Jeg er ikke helt fortælle det. Nej, det er så flot, det kommer der. Det er så hækker det, altså. Det er så hækker det, altså. Der må være mange kunder inde hos købmanden. Lad os så komme. Det kan godt love dig mig. Kan du ikke spille kvarter rundt på den? Hvad? Hvorfor kan du ikke det? Jeg er bange for, de støder sig. Jeg kan godt forstå, at I ikke vil det af. Jeg er godt på det. Var du ikke over? Det var en tysker, der står en ting ad gangen. Så kan jeg jo ikke forstå, hvad han siger. Fik du et skulder derinde? Steff vil gerne stå under på en sæd. Det var jeg ikke. Ja.
Splejser du ikke med Ole? Nej, jeg er vandbær. Jeg er vandbær. Jeg har været helt nede bag i feltet og hentet vand. Ja. Det tog lige så lang tid i hvert fald. Nej, Det er kun lidt prikket. Det er nok spændt ud. Der var jeg så meget. der er kommet en enkelt. Nej, der er bare kommet noget. Nå, men den havde han jo tabt. Ja, den har han tabt inden her. Tabt han den røde. Ja. Den anden havde været tom. Ja. Ja, det er sådan noget. For Det er jo åbenbart ikke. Nej, han var fra Sydamerika. Sydamerika. Det var ham Soler. Soler, ja. Soler, hvad fanden var det? Hernandez Soler. Ja, Hernandez. Det havde de jo der. Det havde de jo alle sammen dernede. Hvad står vi på, ikke? Vi står på 16. Hvad står Det står på 50. vi står på, hvad står I på 10? Det kan spille sådan der, ja. Sådan. Er vi? Vi er flere 14. Nu er det ned til 16. Nu stopper det altså. Der kan jeg jo ikke nå ned, Lille. Så må jeg ikke. Spil til anden. Skotrækker på den. Nej! Giv mig den lige her. Jeg kan sætte det. Ja, i det du stod. Skal jeg hjælpe dig? Skal jeg hjælpe dig? Ja, okay. Skal jeg hjælpe dig? Ja, hjælp dig. Vi snart har fået på bajer, så hjælper det. Ja, det hjælper. Ja, det hjælper, han fik en enkelt. Ja. Det er den Åsild. Det er jo det er ikke. Jeg har ikke fortalt jer den der Åsen, og vi var til begravet. Den var der. Hør en sjov historie. Det er også lige meget. Bare den er sjov. Det var for knuden. Ja. Ja, det var Nej, gør bleg. Jeg så der var bleg. Nej, Jeg så bestemt, der var bleg. Så var du på krogen. så ser du godt, jeg... Og hun er på slankekur, ikke? Og så skulle hun have hvidvin. Ja. Og så ødelagde Victor hende. Nej. Inde i krogen med hvidvin. Så skulle jeg balancere hende hjem. Bænken der foran Arthur Jensen. Lotte og hende den lange deroppe fra 3 ben. Og Åsild tog nogle ordentlige skrøjer. Så måtte jeg op og hænge op i hende. Så mødte jeg Lotte forleden dag, og sagde, ja, ved du hvad? Hun har blevet opereret i hovedet for en balancenerven. Hvad fanden skal man da sige? Den er Jørgen, den er i hånden. Ja, nå, men det var godt, du sagde det. Jeg stødte på den der. Ja, og så er det været galt. Ja, det er det i hvert fald. Ej, det er mig. Ja, var ikke det? Han havde en balancenerve den anden vej. I var blevet der stille, Ole. Hørte Ja, du det, Ole? ja, det er også dig, der skal støde. Så er vi stille. Hørte du det, Ole? Hørte du stille, Ole? Vi er så Stille, stille. Ole? Nej, det kom sgu fra. Men så er der... Ikke mindst, det er højt tabt. Ja. Ikke, Victor? Ej, jeg er nok penge ud. Det er dumt. Det er dumt, at det ikke penge ud. Jo, det kommer! Det kommer! Ja. Ja! Nej, det skulle kun 2. Der er der 6. Ja, det var 6. Det var rigeligt. Jeg tror også, vi skulle bruge 6. Det skulle vi ikke. Nå, vi har ikke fået den, vel? Nej. Ja, altså, hvis der er penge, må man tage af kassen. Jeg kan ikke forstå, at Victor kan nå at blive fuld, når han er travlt så tit. Ja, det kan jeg. Er der rødt? Nej, nej. De kom til Nå, den er 4. Ej, det er løgn. Det tror jeg ikke på, det Jeg der. vil kun have 2. Nu troede jeg, at den røde gik ned. Jeg tror, at jeg sagde sådan ikke til. Det tror jeg. Jeg ser, ja, Du må godt tage en dobbelt. jeg tror, jeg tager. Ja, hej. Kom, tyren. Jeg mangler passe dit børnebørn. Vi er kraftigt. Mine børnebørn. Det er dit børnebørn. Det var godt, Niels. Hun er... Har man været syg? Du har det godt, hva'? Ja. Grene, pas nu på den der. Vi kan nok ikke nå den her gang. Nej, du spiller også en forkert, ikke? Jeg kan ikke spille den anden. Jeg kan sgu da ikke spille den. Det skal jeg sgu. Nej, det kan jeg sgu ikke. Nej, hvor er den billig. Det er bare for Ja, den skal næsten. Ja, men det fik jeg bare ikke. Okay. Det er rigtigt.
Ej. Nu tog han også din stol. Ja, men det er det. Jeg skal bare lige snakke med dem. Ja. Jeg har altså først set det, når man imellem spiller lige imellem. Det har jeg været til det nogle gange. Jeg kan også have en bagerom. Jeg vil godt have rødt. Det er nu sikkert. Det får du ikke. Får jeg ikke rødt? Så er der jo. Det var skidt spil. Jeg vil Skal du ikke give 6, vel? Det er rigtig måske. Nej, det kan jeg ikke. ikke mens man spiller. Nej! Ja! Så er vi færdige. Vi er færdige, Niels. Willy! Nu er det også med, at jeg kom for tynd på den. Du kan spille for mig. Jeg spiller for dig. Det var svagt. Sammen med Svend. Nej, sammen med Rune. Gå over og se farfars styr. Han er dygtig. Det der var en tur. Man skal stå bag den røde. Jeg siger, det var da en tur, den Det første skal det. Det er ikke en tur. Ja, jeg skulle da en tur. Jo, det er det værd. Nej, du kan ikke bilde mig. Ej, den skal have kysset det. Se farfars røde. Far var dumme sig. Far var dumme sig. Ja, det gjorde jeg på. Det var Jeg var ikke så god. Og du vil skibsrød. Jeg tror, jeg vil være lakridsrødder. Han tager nok den Han tager den her. Men jeg vil også den. Jeg står på, Willy. Den er farlig, den der Willy. Det syder ikke noget. Ej, for sat. Det var lidt for spændende. Der var målefoto. Niels faren skulle gå. Hvad er det? Spiller jernbanen? Nej, nu er der ikke. Jeg spiller den der også. Hvad vil du spille? Jeg spiller den der også. Den længst væk? Ja, selvfølgelig spiller den. Vil du kalde Robert? Skal vi have farmor? Jeg er ikke sikker på, at jeg er lille. Jo, det er godt nok. Nej, det er ikke stærkt. Det er halvsort. Det giver sgu. Det kan I sagtens få. Det kan I sagtens få, så skal I bare lige ringe. Du bare spørge mig over. Ring til mig. Det er Claus Nielsen. Så tager du fra rundkørslen og op til bilen. Det er så en ting, så kan man så få det på nettet. Helt hernede til, hvor vi har været i dag, det har kostet cirka 1200. Jeg har ringet god tid, så jeg kan nå at få en telefon over morgenen. Gør det endelig. Så kan vi finde ud af, hvor meget vi skal have op og hvor langt og sådan noget. Det er en idé. Jamen selvfølgelig, men bare sådan en har idé, så skal der ingenting med. Rolig nu, rolig. Rolig. Det er sige, hvad det er. Hvor fanden er låget blevet af?
for at have noget på mig, eller hvad? Ellers så kan jeg gå for langt. Nu tager jeg rundt igen. Nej, flagstang nede ved hjørnet. Ja. Det er ikke bare fint nok. Du skal jo køre helt ud til større. Ja, hele vejen, siger han. Det vil bilen. Ole, jeg... Til i forhold til det, jeg kunne. Du ser Mogens. Mogens, han er stil. Der er stil over Mogens der. I forhold til det, jeg kunne. Op! Op med den! Op med den! Har du styr på det, Jørgen? Hvad? Har du styr på det? Jeg har styr på det. Det er stille og roligt.